Hej og velkommen til den her video. I dag så er det ikke en vlog, vi laver. I dag er det kun mig, der sådan viser min make-up-rutine, så jeg håber, I vil følge med på det her. Okay, så jeg starter med faktisk at lave min skincare-rutine. Den er virkelig enkel og meget nem. Jeg starter med sådan at lige finde, hvad jeg kan rense mit ansigt med. Og så jeg har den her. Og så har jeg sådan noget sådan fjerner, og hvis jeg lige kan finde min makeup fjerner. Fordi den kan godt lige fjerne alle de der urenheder, jeg har. Og så kan jeg lægge en skincare. Så jeg håber, jeg kan finde den. Så nu har jeg fundet den her bror. Og så jeg starter med at prøve at få lidt herpå. Så lige at starte det med, og så kører det rundt i ansigtet, indtil jeg har lige gjort det i hele ansigtet. Den er rimelig god, så de gør lidt ondt. Okay, nu har jeg lagt her, så lad lige tørre lidt. Sammen med Lukas i går, hvor vi også lavede en video, som jeg håber, I virkelig godt kan lide. Fordi vi har i hvert fald brugt lidt lang tid på at redigere den og sådan noget. Så jeg håber, I kan lide den. Det må gerne skrive med i kommentarerne, hvis I kan. Okay, jeg har også vist i den anden video, som vi lavede i går, jeg brugte den. Så jeg starter med den her. Der, og så lige panden. Så putter jeg bare det på. Ja. Den er virkelig god, synes jeg. Den har i hvert fald hjulpet min hud virkelig meget, fordi den sådan fugter huden og sådan noget. Jeg havde lidt tør hud før. Så tager jeg lige min pande her. Så jeg ud like det. Så tager jeg den her fra Normal. Den er også god. Den er... Ja, man kan ikke læse det, men det er sådan, man putter under øjnene, som hjælper på sådan tørhed og sådan noget. Og render, hvis man har det ligesom mig. Jeg har virkelig mange render, så det bruger jeg også. Så putter jeg det bare under begge øjne, og så man, eller blender virkelig godt ind. Og så hvis der er lidt rester, så tager jeg det bare i sådan, bare sådan der. Ja. Og det samme gør jeg over i den anden side, så jeg vender tilbage, når jeg lige har gjort det. Okay, så nu har jeg lige gjort det, så nu tager jeg den her, jeg har fået. Jeg ved ikke, hvor man kan købe den, men jeg har fået den. Så nu tager jeg lidt af den på også, og den er også god til at fugte min hud. Så jeg vender lige tilbage, når jeg bliver fugtet meget. Men jeg vender lige tilbage, når jeg lige har fået puttet det ud også. Nu har jeg egentlig lige lagt det, som lige sådan skal fugte ind i min hud. Så jeg vender tilbage, når det er gjort. Okay, så nu er det taget ind i min hud. Så nu skal jeg sådan starte min make-up-rutine. Så jeg starter lige med til den her taske, hvor jeg lige har mine ting i. Sådan. Ja, så jeg vender tilbage, når jeg lige har fundet de ting, jeg skal bruge af. Okay, så jeg gider ikke bruge primer i det, på grund af min makeup. Den skal ikke holde så længe. Men jeg starter i hvert fald med at bruge den her fra Elf. Den er god, synes jeg. Sådan at give glow i min makeup og sådan.
Så jeg putter den bare på de forskellige steder her, som I kan se. Så, jeps. Og der. Og så min pande. Så nu vender jeg tilbage, når jeg lige har blendet det ud. Og så kan I se, hvordan det sådan lige ser ud på mig. Altså, jeg er lige i gang med at blende det ud, men jeg har også lige noget, jeg sådan gerne lige vil sige. Altså, det på grund af, at jeg har fået en masse Shein-ting i går. Altså tøj og sådan noget, som jeg gerne vil vise jer. Men det kan jeg gøre i en anden video, hvis I gerne vil se det. Så det kan jeg godt gøre. Men jeg vender lige tilbage, når jeg faktisk lige har blendet det ud. Okay, nu har jeg lige fået blendet det ud, og den ser sådan her. Så jeg bruger min concealer nu, som jeg lige finder. Okay, så det er den her, jeg bruger fra Normal, tror jeg det er. Normal eller Matas har jeg købt den i. Jeg tror, det er Normal. Sådan der. Og det er virkelig meget. Ja. Der er lidt for meget på under øjet. Ja. Og så putter jeg også lidt her. Det var meget. Ja. Det blender jeg også lige ud. Okay, det vender jeg lige tilbage, når jeg har gjort det. Okay, så nu har jeg lige blendet det ud. Så nu finder jeg lige min bronzer, som jeg også lige sådan kan vise. Og det her, det er den bronzer, jeg bruger. Den er fra Matas. Den er fra Matas. Så den kan jeg også lige sådan, ja, vise, hvor jeg putter. Så her. Og det er sådan herovre. Der. Sådan. Så lidt her. Der er lidt meget. Og så lige lidt her. Og det kan jeg lige vise, hvordan jeg bliver ud, for den kan godt være lidt svær. Så bruger jeg en børste. Men den smelter ind i hovedet, når man først har blendet den ind. Men den er også... for det. Nå. Sådan er sådan ud, når man faktisk har blendet den ud. Og sådan gør jeg lige herovre. Sådan der. Så vender jeg mig lige tilbage, når jeg lige har gjort resten af blush. Og der bruger jeg den her fra... jeg ved ikke, hvor den er fra. Den har jeg også fået. Men ikke her. Den her også. Men ja. Den på, ude på hånden her. Man skal ikke putte særlig meget på. Gør ligesom der. Sådan her. Så nu skal jeg pudre på. Der bruger jeg bare klassik af den her. Så har jeg gjort det. Så nu skal jeg have pudre på, så det er på. Jeg starter med bronzer. Der skal jeg ikke så meget på, for den er meget pigmenteret. Jeg kører den her. Stille. Og så her. Og så lige lidt her på næsen. Og den er fra Shein, den er god. Og så blush. Her. Så er jeg nået til den sidste del af det, den her. Så
jeg ikke kunne åbne i sidste video, så det håber jeg kan den her. Det kunne jeg godt. Kan jeg bare sådan der. Kan jeg finde den der børste, jeg brugte til min næse? Kan jeg ikke, så jeg bruger bare fingeren. Her. Og den er her. Så gør jeg bare alt sammen. Så. Og så det aller sidste step, det er det her. Setting spray. Og den er fra normal. Okay, så det var det for den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Vi ses i næste video. Hej!